Randers Regnskov er ikke bare en zoologisk have. Allerede længe før den første gæst havde sat sine fødder i kuplerne, havde vi store ambitioner om, at Randers Regnskov skulle bidrage aktivt til naturbevarelse. Det her, det er Big Eye, Randers Regnskovs helt eget naturbevarelsesprojekt i Ecuador. Big Eye ligger lige her, hvor lavlandets varme og fugtige regnskov møder Andesbjergene. Vi har valgt netop dette sted, fordi her finder vi en artsrigdom, som er større end noget andet sted i verden. Ved hjælp af bidrag fra blandt andet din entrébillet har Randers Regnskov siden 2012 opkøbt uberørt regnskov. Her skal de vilde dyr leve frit. Her skal naturen kun være natur. Big Eye skal for evig tid have lov til at ligge uberørt hen. Dyrene i Big Eye skal kunne vandre uforstyrret rundt og leve, som de altid har gjort. Det er vores vision for Big Eye. For at sikre, at naturen her i Big Eye kan være natur, har vi ansat et hold af dedikerede skovvagter, som systematisk patruljerer området. De holder ubudne gæster ude og sørger for, at ingen tager på fisketur eller går på jagt. Dette team hedder Sachayaya. Sachayaya betyder skovens vogter på Quechua, det oprindelige sprog, der tales her i området. Vi synes, alt det her er så spændende, at vi fremover vil fortælle mere om vores arbejde i Ecuador. Vi har lavet en masse små film om den vilde verden i regnskoven, og vi har bedt vores skovvagter om også at berette fra deres daglige gang i Big Eyes forunderlige natur. Fra i dag vil du kunne følge med lige her, og du kan godt glæde dig. Hver eneste uge vil vi dele små fortællinger. Det kan være beretninger fra skovvagternes hverdag, historier fra vores besøg i området, samt spændende viden om lige netop Big Eyes fantastiske natur. Vi glæder os alle sammen til at tage dig med på eventyr i Big Eye.